God aften. Jeg fik spist min aftensmad. Jeg er ved at lufte ud for natten her. Med den 20. januar nu, jeg tænkte på at lige kigge. Hvor mange videoer har jeg lavet i... her bare i januar her. Det skulle jeg så nok lige vente med. Vi kan lige bladre tilbage til... det kan vi så set godt. Fordi der er 30 videoer per side. Skal jeg så se bare til tilbage til 1. januar. Vi skal bladre op, men det er ikke rigtig nok. Det duer så ikke, fordi den der er sådan upload vindue dem, så jeg kan ikke bladre tilbage nu, fordi den dækker den her. Den her dækker. Jeg skal bladre tilbage, jeg skal klikke og bladre tilbage den ene under den her. Så det er da ikke særlig smart i hvert fald. Nej, det kan jeg ikke. Yes, det bliver jeg nødt til at vente med, fordi jeg kan ikke komme til at klikke, hvor jeg skal der.